Velkommen til Wine Factory. Rasmus Greitz, Mark Jøns, champagne. Altså, det er meget simpelt, og sådan skal det også være. Minimalistisk, simpelt, enkelt. Den måde kan vi godt lide. Det er jo ikke forkert. Hold det på. Nej. Hvad skal vi smage i dag, Mark? I dag der skal vi smage noget, som vi selvfølgelig har været ude at besøge hernede i Champagne, hvor vi har været ude at besøge både små og store producenter. Port Barrow. Port Barrow ligger i Bussy. Pinot Noir by. Den er Grand Cru. Bussy er en Grand Cru Cru. Ja. Grand Cru by, der ligger i Montaderan, som der er Pinot Noir højlandet. Han er en lille producent. Han er med i det, der, det, der måske er det interessant at snakke om her. Det tror jeg første gang, vi har. Det er, han er med i Special Club. Det hedder noget andet på fransk, men går under navnet Special Club, og det er også det, der står på etiketten. Det er, at det er 27 små growers, altså vindyrkere, der er gået sammen, som laver deres eget champagne, og har ligesom den her lille paraplyorganisation, som skal hjælpe med at få deres vin frem i verden, som man... som man lægger mærke til. Men problemet er lidt at være en lille producent i champagne. Kan godt være svært at nå ud til folk og slå sit navn fast. Man skal holde i mente, at der er 5.000 producenter i champagne eller mærker. Det er mange. Mm. Og jeg tror ikke, vi kan nævne en tiende del af dem. Nej, det tror vi stopper rimelig hurtigt. Ja. Mange af dem hedder bare sådan to franske navne, fordi det hedder ham, der startede det. Ja, og så er det en familie, der har delt sig tre gange over de sidste 50 år, og så er der lige pludselig tre i samme by, som hedder nogen det samme. Altså sådan en lille by som Bussy, der fik vi at vide... Nej, det var ikke Bussy, det var i Vassanay. Ja. Der fik vi at vide, der var 70 hus. Ja. Og hvad var det der er i? Der var 4.000 indbyggere og 300 winemakere. Ja, det var mere, det var 350 eller 400 derovre. Ja, sådan omkring 10% af indbyggere og winemakere. Ja. Det kan godt blive svært at overskue. Derfor så har de gået sammen her ligesom, og lavet det her, så de kan komme fra. En anden ting, de selvfølgelig... Altså, der skal også være mere end bare et fælles navn. Det der så er, det er, at det skal være virksomhed kvalitetsstempel også. Så de her 27%, de skal alle sammen være enige om, for at sige, at de 2004, som det her er, det kan vi godt lave special club i. Så går man i gang. Så laver man hver især sin champagne. Den ligger lige minimum 3 år, før den bliver dekocheret. Mm. Og så smager de dem alle sammen igen. Og så skal alle så være enige om, at den champagne, som de så smager, at den kan gå under Special Club. Okay. Det betyder blandt andet, i 2003 blev der ikke lavet nogen Special Club overhovedet. Det er et år, som ikke bliver set som det store år. Dom Pérignon synes, det er godt nok år til at lave deres... Jamen, de synes, every year is a Dom Pérignon year. Ja. Det burde være deres nye slogan. Ja. Det er en ting i det. Og så har de selvfølgelig de her flasker, der gør det nemt genkendeligt osv. Men det, jeg tror, de vigtigste ting er, at de er fælles om at smage tingene. Og der er 27 der. Rigtig god point. Og nu sidder jeg lige kigge på flasken her, etiketten og så videre. Det er jo altså, simpelthen producenterne, jeg tror det er deres prestigekøbet og deres topting, der skal med en specifik klub. Men det der er interessant, det er selvfølgelig fælles flaske, så man kan kende det. Fælles label, hvor du bare skifter navn ud. Ja. Og det der står på labelen, der står Récoltin Manipulé, altså RM. Hvilket vil sige, det er jo ikke kooperativ. Fordi hvis du er kooperativ, så vil der stå noget andet på labelen. Ja. Så det er stadig... Det er det med, det er growers, der... Præcis, så de beholder deres RM-navn, fordi det er kun én flaske. De har med i Special Club, altså deres top-ting, der går i Special Club, hvor producenterne er jo velkommen til at lave alt det, de ellers vil, under deres egen navn, uden Special Club-flasken og uden Special Club-etiketten, hvor det bare er Paul Barrow og så han. Ja, præcis, og du kan jo sagtens komme ud for, at de her producenter i anden omgang, de gennemsmager det her, at de så siger, ah, det her, det er fandme ikke Special Club, det er ikke så. Præcis. Og så laver de selvfølgelig under anden. Så det er ret interessant, synes jeg. Og det er ikke de samme, der er med i Special Club altid. Det skifter. Der er en udskiftning. Der er udskiftning, ja. Den hjemmeside, jeg sad og læste op på, der var man måske et par år gammel, der stod der 26 med Pierre Peters, som er blevet sådan en rising star her i champagne. Han var i Special Club indtil starten af millennium, og så gik han ud af Special Club. Ja, så kunne han stå, så var han stærk, han stod bare stand, og så var han blevet opdaget, kan man sige. Så interessant lille organisation her, der ligesom har nogle, de siger jo selv, det er de bedste growers, de vil have med. Og jeg kan ikke huske, om kravet er Grand Cru. Men det bliver jeg også lidt i tvivl om. Det kan egentlig godt ske, og at det skal være Grand Cru by også. Ja. Men lad os smage på det. Det her er jo for Grand Cru, 100%. Ja. Jeg vil sige, det her det er jo en vin, vi har smagt før en anden overgang i den her ekstraordinære vintersmagning, vi havde i vinters. Hvor vi smagte det i 2002, og der var måske en, der delte bordet en lille smule, men der var vi i hvert fald meget glade. Jeg kendte overhovedet ikke Port Barrow, før jeg fik den serveret til den smagning her blindt, og jeg var blæst væk. Jeg var virkelig imponeret over kvaliteten
af vinen. Og så jeg så fik at vide, at det var en producent, som jeg aldrig havde hørt om, der var sådan, der blev man lidt tændt. Ja. Derfor var det også, at vi ligesom fik stablet besøg på benene. Vi var nede her i morges, lige til en hurtig smagning af hans 6 vine. Og der vil jeg så sige, der var jeg ikke så imponeret. Nej, det var jeg ikke. Jeg gik dertil og havde regnet med, her der kommer jeg til at bruge rigtig mange penge. Ja. Og jeg gik derfra, det tror jeg altså meget. Ja. Altså, vi sad og snakkede med bilen, som jeg siger, at det her besøg kan næsten kun skuffe, fordi vi havde virkelig kørt forventningerne op. Altså, selv Morten havde sat penge af på sit budget til at købe Paul Barrage champagne. Han gik derfra uden at købe noget. Ja. Vi smagte tre af hans standardvine, altså Sprø, hans Rosé og en Vintage. Med standard label, så smagte vi en Special Club her, og så smagte vi en anden Prestige Cuvée, han laver noget 2000 årgang Vinus. Smagte vi. Som jeg på det øjeblik var dernede, synes var mest interessant, og jeg købte en enkelt flaske af det. Så købte vi så fælles den her, fordi vi blev nødt til ligesom at prøve. Vi var så op og køre over den i år 2002. 2004 var vi ikke særlig glade for, da vi var der, men det er jo stadig en god årgang. Mm. Så vi købte en enkelt flaske med for ligesom at prøve, hvordan bliver den, når vi lige giver den lidt tid i glasset. Fordi den har ikke lavet så meget mere, den er kun blevet transporteret herhjemme. Der er ikke sket så meget med den, og vi har også kun lige åbnet den. Præcis. Men altså, allerede, altså når man sidder med den her, næsen er jo fantastisk, synes jeg. Næsen er virkelig, virkelig lækker, og det var alt det, jeg savnede, da vi smagte den tidligere dagen. Sindssygt cremet. Og virkelig, virkelig frisk cremet, masser af hylden frugt. Hvis man øvrigt lige skal sige, at vores besøg lå klokken 8:30 i morges, det kan godt være, at det spiller ind. Det kan sagtens tænkes, at altså, jeg var jo ikke helt på toppen, vil jeg gerne sige. Jeg var træt. Jeg er ikke sikker, men nej, jeg var bare godt træt. Det bliver jo sådan forholdsvis sent hver aften, når man er i seng. Man skal lige have et enkelt glas champagne mere. Ja, sådan det er jo. Så, ja, nå. Men rigtig lækker gylden frugt her, vi har. Vi har æblenoter, vi har pærenoter, vi har de eksotiske frugter. Der er masser af vanilje, masser af smør, uden at blive bombastisk. Ja, utrolig fed af en Pinot Noir, hvad? Det vil man sige, ja. Jeg vil gætte på det. Det er så heller ikke. Det er faktisk 70-30. Så det er 70 Pinot Noir og 30 champagne. Ja, men stadig, jeg synes lige nu, der er det virkelig chardonnay-noterne, de her lidt hvid bourgogne-agtige noter, der spiller igennem. De bruger ikke malagtisk gerne med. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det mener jeg ikke, det gør. Det kan godt dufte sådan på den her, men men ja, udenbart er det chardonnay-noterne, der skinner igennem, og de er ret behagelige, rigtig lækre. Mouthfeel. Syren er der. Den syren er perfekt næsten, ikke? Cremet nok af vaniljen. Der er en lille smule eksotisk frugt. Ikke meget, men der er lidt. Der er noget appelsinskal. En rigtig virkelig lækker duft. Smagen, det her, hvor den så igen minder mig, hvorfor jeg var lidt skuffet i morges. Ja. Den smager godt. Der er nogle noter, men den bliver hurtigt kedelig, synes jeg. Den dør hurtigt, synes jeg. Der er nogle enkelte gode noter, men den dør ret hurtigt. Der er fin syre. Det er svært at sætte finger på noget, men det er bare sådan, man sidder med den der 2002 i baghovedet, hvor den virkelig udviklede sig. Hvor den var virkelig en bankestor. Det har den måske ikke på samme måde, den her, og den dør hurtigt. Jeg synes, den har en super lidt. Jeg synes, den er virkelig ret inden for den måde. Altså, det er virkelig velsmagende produkt. Men vellavet, synes jeg, er nøje det ord her. Enig. Men mere sådan clean cut, fokuseret. Det er de grønne frugtnoter, vi spiller lidt på. Lidt gyldne også. Men den kommer ikke ud med noget brioche, den kommer ikke ud med noget bakbrød, den kommer ikke ud med noget smør i smagen, som jeg husker 2002'eren havde, hvilket jeg også er imponeret af. 2002'eren havde både smør og rugbrød og det præcis, der sådan lidt mere. Men den spiller stadig på de primære noter her. Den havde måske også en af de der to år ekstra. Det kan og en vi transport til Danmark og en butik, den har stået i. Ja. Som der altid udvikler den. Selvfølgelig. Der er nogle ting, der kan spille ind. Men det er ikke et dårligt produkt. Bestemt ikke. Det er men vi er ikke godt, hvor vi var på den. Overhovedet ikke. Jeg ligger sådan 90-91 på det her. Jeg er 91. Lad os sige 91, så. Ja. Det er rigtig, rigtig godt. Lidt simpelt, men lidt smagende. Ja. Skal vi afsløre, hvad den koster hernede? Ja, det kan vi godt. Derhjemme, der koster 2002'eren, som selvfølgelig er en bedre overgang. Klart. Klart bedre produkt, så det er måske ikke helt sammenlignet. Den koster 4,99. Den her kostede 31,5 euro hos producenten, det vil sige 232,75 kr. Eller noget den du. Det er billigt. Det er godt købt. Den pris er godt købt. Lige vel af i Borsi. Skulle forbi og sig skål til Mr. Barra. Gør det. Eller prøv noget special klart. Skål.